I den her video kigger vi på to anvendelser af NumPy til at lave noget grafisk. Det første, vi vil kigge på, det er en simpel simulation, der simulerer nogle bolde, der hopper rundt. Så vi har en masse punkter. De har nogle x-værdier mellem 0 og 10, og så er det en y-værdi, som aldrig bliver større end 10. Og hver gang et punkt kommer ned til 0, jamen så ændrer det retning. Så hver punkt har et x, y-værdi, og så en hastighedsvektor i x og y. Hastighedsvektoren i x bliver negeret, hver gang vi rammer 0 eller plus 10. Og i y-retningen, ja, der har vi en hastighedsvektor, for hver gang vi tager et skridt i vores simulering, så anvender vi en eller anden tyngdekraft, der øger hastigheden nedadtil. Men lad os prøve at se, hvordan har vi lavet den her simulering. Så det her, det er Python-koden for at lave simulering. Den har brugt NumPy til at lave de her ting. For at lave en animation, ja, så bruger vi vores animation-funktion, som tager et eller andet figur. Vi starter en ny figur, har nogle x og y ranges, som ja, dem skal man definere på ting, som ikke har noget i starten. Vi sætter balls, ja, det vi plotter vores bolde med nogle x og y værdier. Hvad x og y? Ja, det er bare i starten tilfældige punkter. Random, hvad er random? Ja, det er noget, vi har importeret fra NumPy random, så det er den funktion fra NumPy, det giver os et NumPy array med n værdier, n er 10, så det er et NumPy array med 10 værdier. Så x er et NumPy array med 10 værdier, hvor vi er i gang med 10, så det ligger mellem 0 og 10. Tilfældige x værdier. Tilsvarende har vi nogle tilfældige y værdier. De er mindst 1, således at bolden altid starter med at falde nedad, og så har de et eller andet placering mellem 1 og 9. Op og til ovenover. Det er startpositionen. Starthastigheden, ja, i y, de har ingen hastighed i y, de starter alle sammen bare med at falde nedad. Og så i start i retningen af x, ja, der starter de alle sammen med tilfældig værdi mellem 0 og 0,2. Så de bevæger sig faktisk alle sammen mod højre i starten. Så der har vi fået initialiseret 4 NumPy arrays med x, y, dx og dy. Vi har sat vores figur op. Vi starter en animation, vi kalder show. Vi tager et skridt hver 25 millisekund. Hver gang bliver kaldt move med okay, et tal mellem 0 og 2, som vi bare ignorerer. For hver gang move bliver kaldt, simulerer vi et skridt. Det er NumPy arrays, da vi ændrer dem, så er vi lige for at lave dem global. X for hver skridt, så lægger vi den dx til x, så NumPy array for hver indgang lægger vi den tilsvarende indgang i dx til, så det er en NumPy addition. Bounce, hvad er det? Ja, x, det er et NumPy array. Nu har vi alle punkter bevæget sig lidt i x-aksen, så hvis de bevæger sig ud over 10, så det her laver en sammenligning med hver værdi. Er det værdien større end 10? Hvis ja, så er den sand, altså er det false. Så det er et NumPy array af størrelse 10, med sandfaldsværdier. Tilsvarende spørger vi om, hver værdi er mindre end 0, et nyt NumPy array, og så tager vi eller, så den her uskyldige streg, det er eller mellem to NumPy arrays, som gør, at vi løber begge de her arrays igennem, som skal være lige lange, og så tager vi koordinatvis eller imellem. Efter at have beregnet den her bounce, så kan vi bruge den her sandfaldsmatrice som et mask ind i vores data. Så det her dx, det var et NumPy array. Nu bruger vi vores mask, som vi lige har beregnet sandfaldsværdier til at angive nogle bestemte indgang i den. Dem sætter vi så til at være ny værdi, nemlig de værdier i dx, men med modsat fortegn. Så bemærk, her bruger vi en maske som indeksering ind i en array, når vi skal opdatere. Herover får vi så noget ud, at det har en eller anden størrelse afhængig af, hvor mange indgang der nu er sand eller i vores bounce, eller er i bounce array, men det er kun dem, der er sand, som bliver tildelt herover. Vi tager lige x, vi kalder minimum. Hvad er minimum? Ja, det er en funktion, der kommer fra NumPy.
vi kalder maksimum. Maksimum tager koordinatvis elementerne i det her array, og tager maksimum med 0. Så det giver mig et nyt numpy array ud på hver indgang. Jeg bliver taget maksimum, hvis jeg bare kalder max, jamen så vil vi tage max over hele array. Så det vigtige er, at det hedder maksimum tilsvarer minimum. Hvis det kommer for langt ud over til højre, altså så hvis en bold bevæger sig ud over højre, så sætter vi lige hen på den lodrette streg, og nu er hastigheden jo vendt den modsatte vej. Det er den her linje, den sørger lige for, at punkterne bliver inden for rammen med hensyn til x. Så skal vi simulere med y-værdierne. Ja, vi lægger y, hastighedsvektoren til y, koordinatvis. Vi finder ud af, hvilke indgange er nu blevet, hvilke bolde er nu blevet mindre end 0 med hensyn til y. Dem, der bliver mindre end 0, ja, hastigheden var negativ, fordi de faldt ned under. Så hvis jeg nu trækker hastighedsvektoren fra på alle de her indgange, så bliver de faktisk skubbet tilbage på deres oprindelige plads. Så bolde, der bevæger sig ned under, de får bare deres oprindelige placering tilbage. Men nu skifter vi hastighedsvektoren, så de begynder at køre opad. Efter vi har opdateret alle y-værdierne, så anvender vi lige tyngdekraften på alle vores punkter, og tyngdekraften er så sat 0,01. Så her har vi en numpy array, hvor vi tager en enkelt værdi og trækker fra alle indgange. X og y er nu blevet de y, og x er nu de nye positioner. Balls.setData kan igen tage numpy arrays til at opdatere alle de her koordinater. Og det er det program, der skal til for at køre animationen i de her bolde. Det var først en simulering ved brug af matplotlib og numpy. Næste eksempel er, lad os beregne det her fraktal, Mandelbrot-fraktalen, ved hjælp af numpy. Så vi vil generere en masse punkter, vi vil have 400 punkter, eller et billede her, som har 400 punkter i x-værdien og 400 punkter i y-værdien. Så 400 gange 400, det er 160.000 punkter. For hver punkt skal vi beregne en eller anden farve, og i det her eksempel, der er antallet farver, det er højst 20. Hvordan viser man så et billede her, og hvordan beregner man det? Lad os starte med at se, hvordan viser vi det. Så lad os antage, at vi laver et numpy array, så Mandelbrot her vil returnere et eller andet numpy array div time. Div time er et eller andet numpy array, men ved størrelse, nemlig 400 gange 400, som indeholder nogle heltal mellem 0 og 20. Så det er bare heltal mellem 0 og 20, som vi får tilbage. Det kalder vi mshow på pyplot.mshow, tager så et tosnelt numpy array, opfattet som billede. Tal mellem 0 og 20. Hvilke farver skal du have? Ja, da vi ikke angiver det, så finder pyplot det på at gå farvet med en eller anden farve, sådan har valgt et eller andet color map. Man kan så give keyboard.cmap, eller kommer cmap, og så selv vælge sit color map. Men kig på videoen omkring matplotlib på, hvordan man bruger color maps. Så det at vise et billede er meget nemt. Bare tage todimensionelt numpy array og kald mshow på det. Så det interessante er, hvordan beregner vi det her, de her tal herovre. Så Mandelbrot tager lige to argumenter. 400 og 400, højden af 400, bredden af 400. Max antal iterationer, den har vi så ikke givet, så den har per default 20. Det man gør i Mandelbrot, det er, man tager et punkt. Jeg har en x og en y værdi. Der starter med at have en eller anden værdi. C. Og så gentager gange. Så hvert punkt har en eller anden værdi, og gen, som er kompleks værdi. Og hver gang beregner man så bare det her værdi i anden, og lægger startværdien til. Det gentager man, og det gentager man, og det gentager man på de her komplekse tal, så det bliver et komplekst tal, der hopper et andet sted hen, et tredje sted hen. Men for et givet punkt, hvor regnes det her simulant, en sekvens af tal, og det vi så interesseret i, hvornår bliver det her konvekse tal, noget der har en norm, der er større end 2. Når det er større end 2, jamen så vil det her divergere og blive meget stort.
Så for hvert punkt starter vi med et eller andet komplekst tal. Så vi har nogle x-værdier. Vi skal bare en dobbelt x-værdier mellem minus 2 og 0,8. Lad os tage dem linjært space. Opfat det her som en tumsendel vektor med en række dobbelt kolonner. Lad os lave nogle y-værdier. Det går fra minus 1,4 til 1,4. Der skal jo h-værdier. Lad os opfatte det som en kolonnevektor med h-rækker, en kolonne. Så en rækkevektor og en kolonnevektor. Hvis jeg tager x plus y, jamen så får jeg broadcastet dem, og så får jeg faktisk en tabel af, todimensionel tabel af h-rækker, w kolonner. Hver af de her y-værdier laver gang lige med den her imaginære et tal, så det bliver komplekst tal. Så her får jeg installeret de komplekse tal. Z bliver så det er en todimensionel tal med en masse komplekse tal i. Jeg husker lige, hvad startmatrisen er. Og så gentagende gange beregner jeg så bare talmatrisen i anden. Læg startmatrisen til. Bliv ved med det. Det er sat undervejs. Vi vil beregne div time. Så div time, det bliver en tabel. I starten sætter vi alle sammen til, at de uendelige. Uendelige i den sammenhæng her betyder 20. Maxet, det betyder uendeligt. Det er noget, vi ikke har beregnet endnu. Vi laver en fuld tabel. Den har den samme størrelse som set. Så 400 rækker med 400 kolonner. Vi sætter værdien 20 ind, og lad os sige, at det er integers, vi gemmer i den her. Så gentager vi 20 gange, beregner den her ting. Hver gang så finder vi ud af, okay, hvilke indgang i sæt har nu en norm sæt gange den komplekse konjugeret. Ja, det beregner bare normen i anden, så det er, når normen bliver større end 2. Det her, det er en numpy array gange et andet numpy array, hvor vi har komplekst konjugeret hver eneste indgang. Så det her giver et numpy array. Hver indgang bliver større, sammenlignet med større end 4. Så nu har diverged, det er en numpy array med sande falske værdier, som vi kan bruge som et ved nu mask til vores set tabel her, eller div time tabel, eller hvad vi nu vil bruge den på. Så nu ved vi, for nogen det er divergeret. Hvad for nogen havde vi ikke beregnet noget for i starten? Så alle de her gange indgang div time, som stadigvæk har værdien maxet, det er indgange, vi ikke har beregnet noget for endnu. Så vi tager vores number array, sammenlignet med 20. Hver indgang bliver sammenlignet med 20. Nys, tag en falsk værdi. Og div nav er så alle de indgange i sæt, som nu har fået normen af større end 2, men hvor vi ikke tidligere har observeret, at de var større end 2. Den sandhedsmatrice, som vi kan bruge som et mask ind i vores div time, og nu skriver vi på alle de indgange i div time, at i iteration i, så tallet i, der er blevet den, ved nu, norm større end 2. Alle indgange, som vi nu ved, at er divergeret, så de er større end, har en norm, der er større end 2, for undgå, at vi beregner sæt på, tallet bliver meget, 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 meget store, og vi får overflows, så hver gang et tal får en norm, der er større end 2, så sætter vi lige tilbage til 2, således at vi ikke får overflow i vores beregning. Hvis man fjerner den her linje, jamen så vil ens program give en masse fejlmeddelelse, når man kører det, men det er faktisk stadig beregnet. Det kommer med en masse advarsel. Så div time, når vi er færdige, det er bare en tabel med en masse værdier mellem 0 og 20, hvor 20 betyder, hvis de her indgange er stadigvæk divergeret. Det er så det gule i området, det svarer til tallet 0. Dem, der er mørke, lille yderst, ja, det er dem, hvor indgangen er 20. Nej, undskyld. Det må være indgang 1. De vil allerede
divergeret i første iteration. Men det her var et eksempel på at bruge numpy og pyplot til at bruge en fraktalberegning. Hvis man vil gerne have flere eksempler, kig på numpy-manualen.